Jeg er kun ked af det, når vi er sammen. Ikke? Og jeg har faktisk haft det pisse fedt, mens vi ikke har set hinanden. Du får det til at lyde, som om han bestemmer over mig. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Det er utroligt. Du ligner slet ikke ham på billedet. Nå, okay. Overhovedet ikke, faktisk. Nej. Er det fedt mulet over dig, måske? Og så siger de sådan, gode mænd hænger jo ikke bare på træerne. Men altså, det gjorde de jo for mig. Stop. Og jeg har taget mit valg. Sofies valg. Thomas! Skat. Hvad sker der? Vi skal ned til håndbold. Nej, altså, vi skal jo ned til Sydfrank og slappe af. Andreas, man vinder ikke VM ved at slappe af. Vi skal ned og slappe af. Vi skal til Tyskland! Ja, vi skal til Tyskland. Ikke det der, altså... Og det bliver så hyggeligt. Yes, det bliver hyggeligt.